DPW, det er mig. Det er jeres tidligere light heavyweight champion, Johnny Casanova. Nu er det snart tid igen. Den 24. september. Tinghallen i Viborg. Det bliver Johnny Casanova, og denne gang ikke alene. Abdullah Khalil. Vi har ikke altid været, skal vi sige, enige. Men prisen vil det være det hele værd denne gang. Vi tager pladserne i hovedkampen. Der er mig. Vi skal bare lige slå Ravn og Nitro Green. Så jeg ved, at du ikke stoler på mig. Og jeg stoler ikke på dig. Men lad os nu lægge det til side. Først går vi igennem Tag Team Champs'ene, og derefter så vinder Johnny Casanova det hele. Ja, vi vinder det hele selvfølgelig. Du og jeg.